I dag må vi ikke grine af en af mine videoer, og den hedder Dommer og Belike. Den er deroppe. Ja, vi scorer 3, 2, 1. Den her. Nej, det er sådan lidt så sjovt. Du ser hans ansigt. Vi ser hans ansigt. Ej, det bliver den korteste video, nogensinde lavet der. Men det bliver... Jeg kommer til at blive lidt. Og lige den lyd der. Nu går det sjovt. Nå, vi skal prøve. Forsøg 2. Sådan, nu er vi forsøg 2. Så kan jeg også lige se ansigtet. Det var sådan. Vi kan lave det bagefter. Det der ansigt. Kan I se det til sidst? Nu er det sjovt. Det er Maus, der står der, og jeg er dommeren der. Nu er han sjov igen, så vi griner det på. Nu bliver det forsøg 3. Nu kan ikke. Nu er det forsøg 4. 3, 2, 1. Sådan. Må de se det så? Nu har jeg filmet på en batterien endnu mere. Sådan. Den er klar igen. Hurtigt. Og nu er det forsøg 5. Maus, du må ikke grine. Nej. Jeg ryster der. Og det er forsøg 6. Er det grin? Ja, jeg tror ikke, det er grin. Den er liket, og det er på Maus' telefon, at vi kigger på den. Jeg kan finde med min telefon. Så. Markus, hvor griner du? Okay. Det her, det er forsøg 7. I kan lige se den der imens. Det var sjovt. Nu kan det gå hvordan. Jeg husker, jeg sad oppe på dit værelse dengang. Det kunne de også godt se. Og der står også Dommer Belike. Please up. Og bagefter kan jeg også se, hvor mange subs jeg har fået. Jeg kan ikke huske det. Skulle jeg ikke bare... Kunne jeg ikke bare have sagt... Og jeg lavede der... Måned. Det derovre. Kunne jeg ikke bare... Må jeg lige sige noget? Kunne jeg ikke bare seriøst sige, at måneden sagde ikke, det var inde? Ej, vi er så tæt på. Vi skal lige se, hvor mange subs jeg har. Jeg finder lige en video, som vi skal sige. Hvor en dejlig dag. Hvad hedder du? Jeg hedder Karl. Og det er ikke meningen, jeg skal sige det her. Og tænker mig, oh shit, jeg glemte min taske. Okay. Hvad hedder du? Jens. Det her, det er Laurits. En eller anden for... Okay. Kaffe 300 stat.
Det er lækker. Det skal jeg også lige høre. Det er lækker. Pro is like Han burde have en... like a pro. Jeg kan ikke engelsk. Så jeg ikke behøver at lave engelsk. Så vi ses. Nej, vi skal lige klare den video der. Ja. Det skal vi sgu huske. Jeg vil ikke selv en video, mand. Vi skal se min allerførste video. Det er der nu. Jeg står med. Der er også en fra min klasse. Peace dig nu. Det er mig. For min første video. Jeg er en forfærdelig stemme. Det er husmand. Marius, vi skal tage den video igen. Yep. Så går vi igen. Er det ikke 10'eren eller 9'eren? Det er 10'eren. Det er vist noget, jeg kan se mit ansigt. I skulle have se første gang, vi lavede det. Ja, vi har brugt forsøg på den her. Og meget stod sit ben. Ben er fucking ondt der. Skulle jeg ikke bare have sagt, man sagde ikke, der var inde. Siger målmand, men det er det. Nej, det var ikke grin. Lukas! Fed tykker, eller noget. Ikke tyk. Nummer 11 på grund af Lukas. Og I må også gerne gøre det, der står dernede. Sop. Hvor er selv et gult kort, Lukas. Det er ikke grin. Den er, jeg holdt den her snart i 7 minutter, Markus. Og Markus, jeg kigger ikke engang på skærmen, jeg kigger på den her, det der filmer på. Lukas, du griner lige. Nej. Nu er det Og I kan også se, hvornår vi laver videoen der. Det er rigtig Lige der. Den er knart 8, mand. Lukas, det er en fed tid. Du nåede heller ikke se ansigtet. Bedste, så må jeg gerne lige få så telefonen bagefter, vi ikke har grint. Det kommer til at gøre nu. Det må ikke gøre nu. Jeg synes. Abo. Markus. Jeg har ikke mere tid til at filme i. Så skal det være varmt også. Den kan vi ikke grine i. Jeg synes, på 9 minutter på den der. Gik væk. Nej. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bare kigger på den skærm her. Så kan jeg bare kigge sådan her. Det er bedre, tror jeg. Nej. Det er rigtig godt fint derinde på min telefon, fordi at det er jo bare en telefon, der står. Så også fint. Det var lige en chillpille. Det var ikke grin. Det var ikke grin. Og så. Ja! Ja! Endelig! Nu skal jeg lige
telefon. Jeg pause, hvad I så det her, det var det, jeg skal gøre. Ja, det var det, hans indsigt lavede, hvis I ikke så det. Jeg er psykopat. Helt ret. Og det er hunden. Men ses.